Forestil dig, at du blev meget alvorligt syg. Jeg har stået på en altan på et proteinesal og overvejet at tage turen ned. Forestil dig så, at du fandt en medicin, du følte hjalp på din sygdom. Hvis ikke jeg kunne få lov til at ryge cannabis, så ville jeg slå mig selv ihjel. Men at du blev nødt til at blive kriminel for at kunne bruge medicinen. Så ville bare gå alt. Hver dag bryder hundredvis af danskere loven, når de bruger cannabis mod deres sygdom. Jeg kan sige, at jeg har givet det til nogen, og de har fået positive resultater. Hvorfor og hvordan, det ved jeg virkelig ikke. I det her program følger vi en række syge danskere, der nu har bevæget sig ud i en underverden af pushere, amatørbehandlere og gør det selv medicin. Hej mor. Nå, jeg skulle bare høre, om du var oppe. Vi er i Charlottenlund, i den velhavende og konservative del af hovedstaden. Louise er på vej hjem til sin mor, Bente, der er alvorligt syg af kræft. Hun skal hjem og pynte op til jul og give sin mor cannabisolie. Er du ved at være klar til... Ja. Og du har det på en ske? Jamen, det skal hente, hvad plejer. Okay. Det er det, den er ret forbindet. Helt ude. Jeg skal ikke have ret meget i det der, fordi... Nej, det der det er heller ikke så meget. Cannabisolie er en stærk ekstrakt af cannabisplanten. En slags flydende hash. På det seneste er der dukket historier op på nettet om, at olien kan lindre eller endda fjerne kræft. Det smager til mig. Det smager faktisk meget godt. Altså, det... Mor er jo lille, så altså, vi har været nødt til at starte meget, meget småt, og så finde ud af, hvor meget vi sådan kunne give den. Og nogle gange så har den fået lige en tand for meget. I hvert fald så de spurgte på hospitalet, om der var noget i vejen, fordi jeg ikke kunne gå, ligesom, ikke kunne gå og svare ligesom i øst og vest. Og så, ja. Jeg var ikke selv klar over, om det var ikke, at jeg sagde, godt nok lidt skævt. Ja. Men normalt, når man får sådan lægemidler, så ved man præcis, hvad der er i. Man køber det på apoteket, og lægen doserer det ligesom. Her, der skal I selv ligesom finde frem til, hvad der virker. Hvordan har I det med det? Det har jeg ikke tænkt over, fordi jeg sidder med lige til dig. Ej, tak for det. Tak for det. Men hvad skal der kan ske ved det? Altså, det er jo en plante. Altså, jeg ved ikke, Jamen, det er det. Jeg tror også, at man er i en situation, hvor at vi er i en helt utrolig alvorlig sygdom. Og jeg vil rigtig gerne have, min mor, jeg vil rigtig gerne have, at hun får mere tid med mine børn, og at vi som familie får nogle flere år sammen. Jeg synes, det er alt for tidligt. Jamen, altså, hun har jo kræft i fjerde stadie og i metastaser, og altså, de vil ikke sætte tid på. Men jeg vil sige, at flere gange har min mor sagt, jeg håber bare, at jeg kan få en god jul. Jeg håber, jeg kan få et godt år. Og det har de hver gang ignoreret. Bentes kræft i bughulen blev opdaget meget sent af lægerne. Et kaotisk behandlingsforløb bagefter fik Louise til at tage sagen i egen hånd. Jeg tror, jeg var så frustreret på et tidspunkt af, at der faktisk hver eneste dag kom en ny læge ind til min mor. Og hver dag var der ikke en læge, der tog et ansvar. Der var ikke én læge, der bankede i bordet og sagde, prøv her, nu gør vi sådan her. Jeg følger det til dørs. Se, jeg lige synes her. Jeg råbte, og jeg skreg, og vi var meget frustrerede. Og på et tidspunkt så blev vi enige om, at nu må vi simpelthen finde ud af, hvad kan vi gøre? Hvad kan vi selv gøre? Place the starting material, preferably good bud, in a plastic container. Via en Facebook-ven hørte Louise om behandling med den såkaldte Rick Simpson cannabisolie. Rick Simpson er en kanadisk håndværker, der siger, at han har kureret sin egen og mange andres kræft med olien. Kræftramte over hele verden følger nu hans anvisninger, og det valgte Louises familie også at gøre. Så de tog til Christiania for at skaffe et stort parti cannabis til at lave olien med. Jeg har været på Christiania en gang før i forbindelse med en skoleudflugt, så det var jo noget helt nyt at skulle stå derude og finde ud af, hvad man gjorde. Jeg var jo død nervøs, men jeg synes, at jeg gjorde det simpelthen for at redde min mor. På den måde synes jeg bare, at det var okay på en eller anden måde. Så synes jeg, at det er helt okay at gøre.
ikke smidt dem ud af, ikke? Nej, jeg står ikke i en lille kasse lige her. Kræften har vendt op og ned på meget i familien. Bentes mand og Louises far, Richard, er pensioneret narkobetjent. Han har brugt en stor del af sit liv på at bekæmpe hash og andre stoffer. Altså, jeg har jo som betjent været med til at beslaglægge rigtig mange af den slags her. Men efter Bente blev syg, forsøgte han at plante et par cannabisplanter i vinduet. Der plantede der hashbrød. Og så... Jamen, det kom bare ikke. Det vidste jeg bare fuldstændig. Men er det ikke lidt specielt, som tidligere patient, at så stå og dyrke mig hjemme? Jo, det er jo... Det er specielt. Et eller andet sted er sjovt. Men det er jo lidt af nød, man gør det. Ja, det er det. Det vil bare gå alt. Så det er bare til at spille ud. Bente og hendes familie har ladet os følge dem i tiden frem til næste scanning. Den skal vise, om Bentes kræftsvulster vokser, eller om kemobehandlingen sammen med cannabisolien har slået dem ned. I december advarede Sundhedsstyrelsen mod at bruge cannabis som medicin udenom læger. De skriver, at det er et ulovligt rusmiddel, der er risiko for blandt andet angstanfald, psykotiske reaktioner og forringede indlæringsevner, og så er det usikkert. Medicin og cannabis virker forskelligt fra person til person, så derfor skal man jo passe på, hvad man gør. Og hvis man går uden for sit sundhedssystem og ikke vil spørge en læge og selv køre det illegalt, så leger man jo med sit helbred. Men det skræmmer tilsyneladende ikke de syge. På Facebook findes grupper med tusindvis af almindelige danskere, der giver hinanden råd om behandling, køb og hjemmedyrkning. Her er cannabis et vidundermiddel mod en lang række sygdomme. På redaktionen har vi talt med forældre, der giver cannabis til deres børn mod epilepsi, kvinder, der siger, de har helbredt deres brystkræft, og pensionister med kroniske smerter, der smugler olie til Danmark. Og på Christiania kan pusherne mærke efterspørgslen efter især cannabisolie. Vi ser mellem 10-15 mennesker, der kommer hver dag, helt fra Jylland og fra alle lag i det danske samfund, og spørger efter den her medicinske cannabisolie til deres ledelser for at få det bedre, som de ikke kan få andre steder. Og hvad spørger de om, når de så kommer op til boderne? Hvordan har det her virkning på mig? Hvor meget skal jeg tage af det? Hvordan heler det min krop? Er der nogle bivirkninger ved det? Alt, hvad du vil spørge en læge om, når du skulle på noget helt nyt medicin første gang, og det var receptpligtigt. Jeg er ikke uddannet til at hjælpe syge mennesker, og det er hårdt, når der er en person, der står på grådens rand, og du kan se, at de ikke har noget tilbage i livet, og de vil bare gerne have et eller andet. Jeg kan sige, at jeg har givet det til nogen, og de har fået positive resultater. Hvorfor, hvordan, det ved jeg virkelig ikke. Det er især kræftpatienter og pårørende, der kommer til Christiania for at købe cannabisolie. De har hørt mirakelhistorier om helbredelse og læst artikler på nettet. Forsøg med celler i mus og reagensglas har vist, at stoffer i cannabis kan dræbe kræftceller. Det er ifølge Kræftens Bekæmpelse lovende forskning, men resultaterne er modstridende, og der findes stadig ikke kliniske forsøg på mennesker, der underbygger det. Vi er taget til en københavnsk forstad for at møde en mand, der siger, at han har hjulpet flere hundrede danskere med behandling med cannabisolie. En ung pige, der ønsker at være anonym, har kontaktet ham, fordi hun har oplevet alvorlige bivirkninger efter HPV-vaccine. Da du kom her første gang, hvad havde du af problemer og lidelser? Jamen altså, der kom jeg første gang hos dig, der var det jo, fordi min hverdag var gået i stå, og jeg ikke kunne varetage nogen som helst opgaver min hverdag mere, fordi at jeg var så fyldt af smerter. Jeg fungerede slet ikke. Hvad hedder det? Vi har prøvet en masse ting. Først CBD, var det ikke sådan? Jo, vi startede med CBD-olien. Ja, og det rykkede en del. Ja. Og så har vi prøvet noget THC, og vi har igennem noget sølvvand, og en hel masse ting har rykket. Jeg foreslår, at vi prøver at se, om vi kan gøre dig helt rask, så du i fremtiden ikke har brug for sådan noget her. Ja. Så derfor så vil jeg foreslå, at du tager et halvt gram af det i 10 dage. Det er en ren eukalyptusolie, der er lavet på indica cannabisblomst. Og efter de 10 dage, så lader du være med at tage noget som helst overhovedet i 2-3 dage, for at se, hvad din normale tilstand er. Du får den her med.
tak for hjælpen, Christian. Ja, kom godt hjem af. Jo, tak. Vi ses. Ha' det godt. Ja, hej. Hej. Hvor meget tid laver du så nogle konsultationer? Lige så mange, som herren sender til mig. Fordi jeg kan ikke afvise nogen jo. Det vil jo også være ulovligt et eller andet sted. Når ikke, hvis der er en, der er ved at dø, og man bare afviser personen, og man faktisk godt kan hjælpe personen, så er det jo faktisk også ulovligt. Så alle, der kontakter mig, alle hjælper jeg. Christian Mærsk er tidligere soldat og socialarbejder, og sælger olien via sin hjemmeside og Facebook. Der er en, der skrev i går. Hej Christian, mit navn er. Jeg er cancerpatient på 5. år og er interesseret i alternativ behandling. Har du mulighed for at kontakte mig? Og så får de så vejledning ud derfra. Og der er jo noget, der hedder nødværsparagraferne. Så der, jeg ved godt, der er nogen derude, der siger, at du må ikke give vejledning, og du må ikke dit, og du ikke må dat. Nummer 1, jeg har ytringsfrihed. Nummer 2, jeg må godt referere, hvad andre siger. Jeg vejleder ikke ud fra et lægeligt synspunkt. Jeg vejleder ud fra andre patienter og Rick Simpson og hvad de siger, og det fortæller jeg også klart og tydeligt. Sidste år blev Christian Mærsk dømt for at dyrke et stort antal cannabisplanter i en lagerhal i Farum. Han forsvarede sig med, at det var til medicinsk brug for patienter. På YouTube lægger han videoer ud om sin kamp for cannabismedicin og mod lægeverdenen og medicinalindustrien. Jeg er ked af at sige det, men sandheden er, at I overlever bedst, hvis I lyver over for lægerne, kommunerne, psykologerne, indtil I er raske. Jeg ved godt, at der er mange læger, der ikke ved så meget, der er mange sygeplejersker, der ikke ved så meget og så videre. Men dem bag det her led, ved det. Hvordan kan det være, at du ved så meget, så når de andre ikke ved? Fordi jeg sætter mig ind til det. Jeg sætter mig ind til det. Jeg bruger tiden på at sætte mig ind i det. Det gør de ikke. De får deres uddannelse. Det gør jeg via internettet. Ja. Og du stoler på alt det, du læser? Nej, jeg stoler ikke på alt det, jeg læser. Men jeg stoler på det meste af det, jeg får fra mine Anonymous-folk. Se den her. You're a legend. Det er the world revolution. Der er revolution i gang, jo. We got some legal weed. Flere og flere steder rundt om i verden bliver rå cannabis gjort lovlig eller afkriminaliseret, enten til medicinsk brug eller for alle. Stoffer i cannabis har en række dokumenterede positive effekter på syge. De kan lindre smerter, stimulere appetit, dæmpe kvalme og virke muskelafslappende. Derfor oplever især patienter med kræft, sklerose og kroniske smerter, at cannabis hjælper dem. Men når det handler om rå cannabis, så afviser Sundhedsstyrelsen, at de kan anbefale det som lægemiddel. Altså inden for den medicinske verden er der sådan set kun én ting, der tæller, det er kliniske forsøg i mennesker. Der findes ikke nogen kliniske forsøg, der viser, at rå cannabis har en ønsket effekt på et gruppe af mennesker. Hvor man også har en kontrolgruppe, der har fået snydemedicin og har et dobbeltbindet forsøg, hvor både lægen og patienterne ikke ved, hvad de får udleveret osv. Så der er simpelthen ikke tilstrækkelig forskning, der viser, at det har en effekt, som kunne gøre, at man kunne godkende sig medicin. Hvis man vil bruge cannabis medicinsk, anbefaler Sundhedsstyrelsen, at man beder sin læge om for eksempel det godkendte lægemiddel Sativex. Men det er dyrt, og kun 55 personer fik udskrevet det i 2012. En af dem er Jack Mikkelsen. Midt i sin ungdom blev Jack Mikkelsen ramt af en alvorlig form for sklerose. I dag er han førtidspensionist. Han er flyttet sammen med sin kæreste, der også har sklerose. Sammen har de startet en hjemmeside, der anbefaler kørestolsvenlige oplevelser. Ja, altså, jeg forsøger at skabe noget sammen med Vibeke her. Det er min fremtidsdrøm egentlig. Det er at skabe noget, så jeg kommer ud af den her forbandede førtidspension. Au for satan. Skal vi lige tage en spasmetest? Kommer der spasmet? Jamen, det kan du se. Den har fået. Jack Mikkelsen får konstant smertefulde kramper i benene, men i stedet for at bruge det godkendte lægemiddel Sativex, kører han hen under emhætten og tager et par sug af en joint. Ja,
Ja, det gør det for det ene at slukke spasmerne med det samme. For det andet så dæmper det rystelser, og det var rent faktisk i tidernes morgen en læge inde på Sklerosehospitalet, som sagde til mig, at jeg skulle prøve at ryge noget cannabis for mine spasmer. Han ville anbefale mig at køre ud på staden og købe noget cannabis. Fordi at jeg havde prøvet alt. Da du så begyndte at ryge, hvordan var forskellen for dig? Det var en åbenbaring. Fra at have levet et liv i sådan forholdsvis ret meget smerte og spasmer hele tiden og sove ikke ret meget om natten og den slags til at kunne ånde igen. Hvordan virker Sativex i forhold til det, du ryger nu? Jamen altså, Sativex virker ikke i forhold til det. Altså, Sativex er en oral spray. Og jeg ville skulle sprøjte rigtig meget ind i munden af det. Og det er ret skadeligt for dine tænder og slimhinder og jeg ved ikke hvad. Det der er med en joint, eller med som jeg indtager det, det er, at hvis du får dine spasmer, eller hvad du nu har problemer, så går du hen og tager tre hiv af din joint, og så er de væk. Og så det eneste, der kan hjælpe mig, det gør mig kriminel. Det gør mig både vred, og det gør mig ked af det. Jamen, det er en helt uforståelig situation, altså. Hvis ikke jeg kunne få lov til at ryge cannabis, så ville jeg slå mig selv ihjel. Så havde det simpelthen... Jamen, det har været for smertefuldt. Vi er tilbage hos kræftpatienten Bente. Hun får det værre og værre efter kemoterapien og kan ikke spise på grund af smerter i munden. Hun er blevet indlagt akut på Herlev Hospitals kræftafdeling. Du har haft bivirkninger i 6 dage, og du skal have kemo igen om 6 dage. Og det er kun blevet værre. Ja. Hvad jeg har overvejet? Sandsynligheden for, at bivirkningen bliver så sjældne næste gang, at du... Altså, du... Jeg dør hende. Ja. En lang periode før kemoen har haft det meget bedre, end du har efter du får kemo. Jeg tror, jeg har overvejet. Drop kemoen. Så sætter vi... Men så vil vi nødt til... Så sætter vi vores lid til cannabis. Ja. Og så kan vi se, hvordan det ser ud, når der har været scanning næste gang. Så er det. Det gør vi. Hvor er der en sygeplejerske lige ved siden af? Det er også bedre at få 3 gode år end 6 dårlige. Man skal ikke mange kilometer væk fra Danmarks grænse for at se, hvordan behandling med rå cannabis kan foregå, hvis læger og myndigheder er involveret. I Flensborg bor danske Liliane Moriello. Hun har i årevis levet med en lang række voldsomt smertefulde lidelser i nakke, arme og ryg. Jeg har stået på en altan på 10. sal og overvejet at tage turen ned. Altså, det har jeg gjort, fordi der var ikke noget liv tilbage. For et år siden kunne jeg ikke engang holde mit eget hjem. Jeg lå på den sofa der, og jeg havde så mange smerter. Da det var værst, tog hun op til 28 piller om dagen. Altså, apotekerne var det egentlig de første, der sagde til mig, om jeg var klar over, hvor farlig den medicin, jeg tog, var. Altså, gikmidlerne. Og jeg burde ikke tage dem dagligt, men jeg kunne heller ikke leve uden dem, indtil jeg så blev cannabispatient. Hej.
Ich möchte gerne meinen Medizin abholen. Ja, okay. Cannabismedicinen Bedrocan er produceret i Holland og bliver udskrevet af læger i flere europæiske lande, ja, blandt andre Tyskland. Ja, genau. Zwei Bedrocan und eine Bediol. Super. Det er cannabisblomster, eller topskud, som man også siger. Fire gange om dagen, når smerterne melder sig, tager Liliane Muriello et par sug af en joint. Udover jointen tager hun nu kun to piller mod smerter. Hun er i jævnlig kontakt med sin læge, der følger hendes behandling med cannabis. Jeg fik meget god vejledning af min læge. Meget lødig og saglig vejledning i, hvordan jeg skulle påbegynde behandlingen, hvordan jeg langsomt skulle trappe op til det, der så hedder vedligeholdelsesdosis. Og det er egentlig den dosis, hvor man, det er nok til at tage symptomerne, men egentlig uden at man bliver høj af det. Cannabis vil aldrig helbrede mig. Det kan behandle mig nøjagtigt lige så godt som syntetisk medicin, men med færre bivirkninger og uden at være en trussel mod mit liv. De levering en productie van medicinale cannabis valt onder de verantwoordelijkheid van het Bureau voor Medicinale Cannabis, onderdeel van het ministerie van Volksgezondheid, Welzijn en Sport. I 2003 satte den hollandske regering gang i produktion af medicinsk cannabis til patienter. Det skulle være et rent og standardiseret alternativ til den cannabis, patienterne købte i coffeeshops, som ofte indeholder bakterier, tungmetaller og pesticiderester. The physicians often even didn't know that the patients were using cannabis beside their normal medication. And that may cause problems because of side effects between cannabis and the other medication. By using cannabis you may have a lower dosage of other medication. Vi spørger, om de i Holland ikke er bekymrede for de bivirkninger ved rå cannabis, som den danske sundhedsstyrelse advarer imod. Are you not concerned about this in Holland? No. No. Because we are sure that the patients are using the cannabis in a rather low concentration. They do not want to become high. If I look at what kind of side effects have been seen or mentioned by patients, there are none. Selvom lægerne kan udskrive Bedrocan, er det ikke et godkendt lægemiddel i Holland. Men myndighederne besluttede, at patienternes positive erfaringer med cannabis skulle veje tungere end manglen på kliniske forsøg, der beviste en virkning. Mainly the patients are chronic ill and have no other medication available anymore. So only cannabis may have an effect. And if you look at that, for instance cancer patients, cannabis is working very, very good. I Holland har man valgt at vægte patienternes erfaringer og case studies, når det kommer til cannabis, højere end videnskabelig evidens. Hvorfor kan man ikke gøre det samme i Danmark? Ja, de regler, som Sundhedsstyrelsen er underlagt, så har vi ikke mulighed for at godkende det. Så det vil kræve nogle andre regler. Så det skal komme fra politikerne? Det skal vel skulle komme fra politikerne, ja. Altså vi kunne sikkert godt, hvis vi synes det var et fagligt grundlag for det, kunne vi sikkert godt foreslå Folketinget nogle forskellige regler, som er anderledes end dem, der er i dag. Men som det er nu, ser vi ikke noget formål med at foreslå andre regler. Cannabis må ligesom al anden medicin bevise, at det virker for, at det kan blive til godkendt medicin. Liliane Muriello flyttede i sin tid til Tyskland for kærligheden. Hun er nu blevet skilt og vil gerne hjem til Danmark, men med sin medicin. I teorien er det muligt, men ingen danskere har prøvet det endnu. Først skal hun finde en dansk læge, der vil udskrive det, og lægen skal bagefter have grønt lys af Sundhedsstyrelsen. Allerede hos lægerne er hun stødt panden mod en mur. Jeg har selvfølgelig ikke spurgt alle læger, men jeg har spurgt mange, rigtig mange læger. Den seneste, jeg spurgte, var min gamle praktiserende læge. Han skriver, at han mener ikke, at han har indsigt nok i medicinering med medicinsk cannabis. At han mener, at jeg kan spare udgifterne til en konsultation. Jeg kan godt forstå lægens angst. Det kan jeg godt. Hvad jeg ikke så let kan forstå, det er den manglende medicinske nysgerrighed.
nu efter et år med cannabis, så er jeg begyndt at kunne genkende den pige, jeg var, da jeg var ung, altså 18, 20, 25, 30 år gammel, ikke? Altså, den sorgløse person, som jeg var før, det er en stor ting. Det er en meget, meget, meget stor ting. Altså, samtidig har jeg lidt svært ved at snakke om det. Så det er sygdommen tog meget fra mit liv. Meget, meget, meget. Og den medicin, jeg fik for det, tog resten. Så... Mormor? Yes. Vil du tage en resten af græsset og farve det inde i dag efter? Jeg giver dig ikke farve. Det er græs, det er så kedeligt. Ja, det kan moster få. Vi er tilbage hos kræftpatienten Bente, en måned efter hun droppede kemoterapi og satsede på cannabisolie. Jeg har det okay nu. Ingen problem. Og jeg har fået taget nogle piller fra. Nogle binyrebark, tror jeg, jeg får taget fra. Og... Kvæl. Og en kvæl med piller, jeg får taget fra. Hvad vil du sige? Ikke. Ja. Ja. Men det er nemmere at være sammen med børnebørnene, også de store nu. Altså, okay. Det kommer meget bedre at lave noget og snakke og have dem oppe hos dig. Okay, okay. Tiden er kommet til, at Bente skal høre, om kræften har spredt sig, eller om den er aftagende. Det kan være, det er meget, skal fortælle om, hvad jeg fik af svar. Ja. Jeg kan faktisk ikke rigtig sige, om det er godt eller ikke godt. Men det er jo noget med, at de mener ikke, det har bredt sig. Så lige nu er vi faktisk fuldt tilfredse, ikke? Jo, skal vi ikke være tilfredse? Det er i hvert fald ikke et negativt svar. Nej. Men jeg måske håbet på lidt mere. Jeg håber på lidt mere, ja. Men du har det bedre, end du har haft det i 10 måneder. Altså, vi har givet dig det, mens du har fået kemo, så var sandsynligheden for, at olien havde den bedste vilkår, den var ikke til stede. Men nu er kemoen ude af kroppen, så er det bare... Olien. Så har vi bare olien at tænke på. Ja. Ja. Det får vi at se om halvanden måned, og så tager en scanning, og så må vi gå ud derfra. Ja. Men olien giver også en anden form for håb? Ja, det er jo det, det giver håb. Altså, det giver mig håb, det gør det der olie. Men det er stadig ulovligt. Jo, det er stadig ulovligt. Altså, det ved jeg godt. Men man kan sige, man er kriminel, når man gør det her i forhold til loven, men ikke, jeg er sikker på, at den almindelige dansker vil ikke synes, man er kriminel. Det er jo lovgivningen, der er sat, og det er dem, der dømmer. Det er jo ikke, altså... Formålet er jo sådan set medicinsk behandling, og det er, jeg tror, var det for 15 år siden, da jeg var i narkoafdelingen. Så har jeg nok ikke set på det, som det var sygdom. Nå, så sagt, som... Det der, det er kriminelt, det må man ikke. Ja, det er det, tror jeg faktisk også. Og det havde det også for 5 år siden. Ja. Det var det. Nu er de danske cannabispatienter begyndt at organisere sig. Siden nytår er der dannet 2 nye foreninger, der kæmper for at gøre medicinsk cannabis lovligt i Danmark. Og en ny meningsmåling viser, at 70% af danskerne ønsker, at cannabis skal gøres lovligt til medicinsk brug. Læs mere på dr.dk. Og i morgen aften følger Kontant på DR1 op på den nye interesse for cannabisolie og afslører en alternativ klinik, der benytter ulovlige og farlige